dag vil jeg lige dele den her lidt specielle plads med jer, som I kan kende på det træ her. En yderlig plads i Limfjorden, som man kan se over til Thyborøn og Agger Tange. Og den kan altså noget de næste par måneder frem. Så i dag er det jo, jeg ved ikke engang hvad det er. Hvilken dato er det i dag? 24. april, tror vi. Men her fra nu af og ind i maj, der kan altså være havre på den her plads. Jeg ligger linket til parkeringen under videoen her. Og der kan altså trække nogle rigtig store blanke fisk rundt her på den her plads i den kommende tid, også nu. Og her ser I lige dagens fangst fra pladsen med 20 gram charisen. Og så håber jeg altså også, at I fanger nogle fisk herude. Der går sådan en bue rundt her, det kan være svært at se, men der går sådan en lavvandsbue rundt her. Og så er der lige en skrænt, eller en kant, ikke skrænt, men en kant ned, som lige går ud til lidt dybere vand, og der kan de altså godt lige trække rundt derude langs. Så jeg håber, I får noget ud af pladsen. Rigtig fed plads i den kommende tid. Fisk! Det var hen langs landet. Den er fin, den her. Ja, det tror jeg. Ja. Hold kæft, den skal vi have med, den her. Ja. Og da den satte, jeg tænkte, nu sidder jeg i bunden. Det var det ikke. Yes! Den er fin.